StretchF er vores nyeste og mest innovative serie for beskyttelse til el- og energisektoren. Alle produkter i serien er naturligvis produceret i Tranmos egen udviklet metervarme med permanent beskyttelse. Det vil sige, at i vores produkter vaskes funktionalitet ikke ud i produkternes levetid. Det giver en høj sikkerhed. Produkterne lever op til aller nyeste EN-normer. Herunder EN ISO 11612, som er en flammehæmmende norm. IEC 61482, som er lysbuenormen med meget høj kaloriebeskyttelse. EN 11495 antistatusnorm samt for udvalgte produkter og så Hi-Vis EN ISO 20471. Kollektionen består af mere end 20 forskellige over- og underdele med masser af smarte detaljer. Alle FA Stretch bukser bringer komforten op på et helt nyt niveau. Med et moderne design, behagelig pasform og mange funktionelle detaljer. Vi har designet et fantastisk stretchmateriale, som er baseret på aramidfiber, der sammen med et højt niveau af stretchfiber giver en elastisk metervarefunktion. Udover stretchmaterialerne anvender vi vores fantastiske Terra TX-kvalitet, som er en let og komfortabel 260 grams metervare. Materialerne ejer sig desuden godt til industrivask, og samtidig har produkterne en høj flammehæmmende beskyttelse. På håndværkermodellerne er knælovnene forstærket med Tranemo aramid, hvilket er med til at øge buksernes levetid. Desuden er der montering af knælovner ovenfra for lettere adgang. Softshelljakkerne og veste i kollektionen produceres i en blød og fleksibel metervare, der er vind- og vandafvisende og giver imponerende beskyttelse i tilfælde af elektriske lysbuer. PPE kategori 3. Kombineret med stretchbukserne får man et komplet og behageligt system. Hele sortimentet fås i både herre og naturligvis også dansk.